Okay. Jeg vil gerne bevise en af de to stamfunktionssætninger. Og først vil jeg gerne lige definere, hvad en stamfunktion er. Hvis man har... Nej, hvad hedder det? f af x, det er en stamfunktion til funktionen f af x. Nu skal vi lige skrive. Til funktionen f af x, hvis store F mærke af x er lig f af x. Og derefter så vil vi så, det vi gerne vil finde ud af, eller det vi gerne vil bevise her, det er, at der er uendelig mange stamfunktioner til en funktion f af x, hvis den altså har en stamfunktion. Der mangler bogstaver. X hvis den har en stamfunktion. Og det vil vi så gerne bevise nu, ved at vi siger, vi tager en stamfunktion, som vi hedder f af x, store f af x til f af x. Og hvor vores påstand det så er, at f af x plus k, det også er en stamfunktion til f af x. Og det ved vi så er sandt ud fra vores udregning, hvor vi så differentierer ledvist. Hvor vi har store f af x plus k mærke, som så jo er lig stor F mærke af x plus k mærke, som jo så er lig f af x plus 0, da 0 er en konstant, som jo så egentlig bare giver f af x. Og ud fra det, så kan vi jo så sige, at store F mærke af x er lige f af x, ud fra vores udregning her.